med, folken, så velkommen tilbage her til vores svenske imperium i Empire Total War. Sidste gang, der var vi ude og lege lidt. Vi sejlede til Korsika, vi tævede med Guinea, og så kom Papal States op og sagde, åh, det må I ikke. I er på Italien. Nu kommer den farlige pave. Og Nicola Amoroso med sin Naples Army, og så skal vi slås. Så det valgte han at gøre. Okay. Og så er vi selvfølgelig også her over i Georgien, hvor at vi har taget Georgien. Men det er jo fordi, at der er selvfølgelig nogle rebels fra Georgien, fordi vi har taget deres hovedstad. Men der er også masser af de her Martha Empire, og det er altså inderne, som bare har marcheret op igennem Bagdad og hele pisset. Så hele Mellemøsten, det er stort set blevet indisk. Det skal vi så prøve at lave lidt om på. Og jeg ved ikke, om det her bliver den sidste episode af den her kampagne. Det kunne godt gå hen og ske. Men jeg ved ikke, hvad planen er. Jeg ved ikke, hvor lang episoden her bliver. Jeg ved ikke, hvor meget jeg spiller. Men jeg er ved at nå dertil, hvor vi er ved slutningen af den her kampagne her. Og vi skal videre til noget nyt. Jeg har en idé om, hvad vi skal prøve. Og vi må se. Men nu hopper vi videre herinde i det. Lad os komme i gang med det lige her. Så jeg er ikke bange for den her Papal State Army her. Vi har masser af tropper. Problemet med vores tropper her er selvfølgelig, at de er i gang med replenishing. Men han får bank uanset hvad, når han kommer her med alle sine flotte tropper, så der er ikke så meget at gøre der. Nu har vi de der 13.000. Nu har jeg leget lidt med tanken om, at vi skal bygge de der soldater. Så lad os hoppe lidt til Stockholm, og så lad os se her, hvad kan vi egentlig få bygget. Vi har ikke fået opgraderet den der endnu, så lad os komme i gang med det. Lad os få bygget noget af det her, og så lad os se. Men hvis vi bygger The Great Arsenal, så får vi fat i de der 12 haubits guns der. Så lad os gøre det, og The Great Naval Bombards unlocker så alle de der ting der. Så der går lige lidt tid, før vi får gang i det. Vi kan også bygge et Royal Akademi, hvis det var, at vi havde udviklet Secular Humanism. Og det er vi så ikke i gang med. Det er meget langt væk. Men vi har simpelthen fået den her fantastiske bygning her. Stockholm Slottet, som altså giver helt vildt meget repression og prestige og alt muligt lækkert til provinsen. 8.000 har vi tilbage nu, og jeg skal lige finde ud af, hvad har vi tilbage af de her armies hernede, fordi vi skal lige finde ud af, om vi kan en eller anden måde reinforce nogle af de her tropper her. Du bliver til et... Okay, så du kommer til at bygge nogle soldater med det der, du har der. Det er fint. Her, der de har det simpelthen så skidt i den her army der. Hvor mange mænd har du? Kan du nå dig ind? Nej, det var det, du ikke kunne. Du kan nemlig ikke nå dig ind. Nå, okay. Vi må satse på, at der ikke rigtig er noget i nærheden. De her gutter heroppe, dem er jeg ikke så bange for. Vi tager lige vores spion og løber herned. Ah, nej, ingen kommer til at finde ud af, at du er der. Det er rigtigt, ja. De er stadig en rimelig småsuger hernede. Det er helt utroligt, at de kan blive ved med at være det. Det er der. Ved du hvad? Kirkeopgradering. Der skal bare pumpes kirker ud her. Havde du ikke også en kirke i den her provins her? Der. Kirketime. Makes a kirketime. Lots of kirketime. You must all be the right religion. Sådan der. Lad os give turen videre. Det er tid til, at vi lige gør et eller andet ved den her flåde, der altså flyver rundt her. Så vi skal lige have bygget nogle skibe. Du har så ikke fået nogen havn op at køre nu. Det var lidt irriterende. Men de tre havne, vi nu har adgang til, de går i gang med det. Naples, eller Papelstaden, han har sat sig herind i vores skole. Vi har ikke fået replenished vores tropper endnu. Men jeg tænker, vi gør det, at vi besøger ham. Goddag her, og velkommen til Genoa. Eller velkommen til Italien. Nu er det altså mig, der bestemmer. Det er paven, selveste paven, vi skal ind og sige hej til. Han har nogle kanoner, han har nogle heste, han har lidt af det hele. Og han har nogle af de her rigtig flotte Papal Swiss Guards Elite Infanterister, som ser rimelig vilde ud. De har kun en range på 70 år, fordi de er nogle elgamle tropper. Men de har altså en accuracy på 50. Så det er sådan lidt voldsomt. Det er lidt bedre end os. De er så til gengæld. Man kan så ikke se, hvor hurtigt de lader. Men det er så fint nok. Lad os bare hoppe ind og tæve dem lige her. Godt, sådan. Så er vi i gang, og vi har stillet op på det, vi plejer. Stort set den lange linje med de to infanterister imellem hver kanon og flankerne selvfølgelig. Herovre, der har vi Papal States'ene, og de er selvfølgelig sat sig ind i de her formationer, der altså gør, at vi ikke rigtig kan ramme dem. Her har vi hans standard Horse of Regiment, der ligner vores. De her har bare røde og blå frakker på.
Og hvis vi går herop af, så kan vi lige kigge lidt på nogle af de her sorte uniformer her, som altså er hans, nu skal jeg passe på, Divita, et eller andet regiment, og hvis det er udtalt forkert, så er det sgu bare ærgerligt. Så har vi de her Corsican Line infanterister i de hvide dragter, og så har vi nogle standard line infanterister. Hvor er hans Papal Swiss Guards? De er her. Og vi skal lige ud i lyset, så vi lige kan se dem. Altså, det kan godt være, at de er lidt old school, og de har nogle gamle musketter eller andet, men de ser nu stadig ret cool ud her i deres uniformer. Det var altså dem her, der altså beskyttede selveste paven, hvis der var noget. Og de er selvfølgelig lidt old school, men ja, det ligner nogle soldater tilbage fra 1600-tallet, det her med deres rustninger. Standard infanterister, og vi er i gang med at bombe ham fuldstændig med vores onde party time der. Og han skyder selvfølgelig også tilbage på os, og han har nogle heste ude på siden her. Vi går selvfølgelig bare i square der. Så tager vi, lige holder øje med den flanke derovre, den er fin. Hvad kommer han med det? Det er simpelthen generalen. Det er paven selv, der altså har valgt at storme linjen her. Så det gør han jo bare. Og det gør lidt ondt på vores linje, men det går nok. Lad os se. Det er paven i rødt. Han stikker allerede af lige om lidt. Jeg skal lige holde øje med den flanke herude, fordi der kommer altså nogle heste. Lad os stoppe dem i diamantformationen og se, om vi kan tæve dem. Op tilbage til paven. Idiota, sagde han så. Og så er der tre mand tilbage. Han løber der. Lad os lige se, om vi kan få skudt ham. Det kan vi så ikke. Men han er væk. Ud af den der og ind i formation. I begynder bare at skifte til kanister. Han ser ud herover. Blå mod det røde her. Lad os håbe på, at vores level 4 vinder. Til Vasterhus-askrementet her. Lad os håbe, de vinder over de her standard dudes. Det kunne godt se sådan ud. De losing slightly. Ellers så er der kanister ud over det hele. Masser af de her Papal Swiss Guards og tropper, der kommer løvende her. Og vi er så småt i gang med at skyde, tror jeg lige om lidt. Lad os kigge på, hvad der kommer til at ske her lige om 2 sekunder. Lad os lige gør sådan her, så vi lige får lidt mere immersive. Ej, jamen der er sørme heller ikke blevet researchet noget rank by fire. Jo, det er der sgu. Nej, det er fordi de så bliver skudt. Okay. Der er ikke rank by fire på de schweiziske tropper heller. Så det er jo bare et spørgsmål om tid, hvornår de lige bliver skudt i stykker. Kan vi ikke få noget chubangfire der i stedet for? De svenske karolinere, der bare langsomt decimerer fjenden foran dem. Lige have de der tropper frem der til den rigtige linje. Sådan. Og så har vi stadigvæk lidt Papal Swiss Guards, der står der. Kan du ikke fokusere dem? Og så vil du skyde lidt på det der op. Undsæt ud herover. De har taget den ud. Fint. Så løber du op og tager den der kanon i ryggen. Undsæt ud herover. Fik vi repellet ham med vores lille square? Det gjorde vi. Lad os bare få planen tilbage. Og det er det, der altid har undret mig lidt, at det tager 2 sekunder at få flagene tilbage i Empire, men i Napoleon, der er det som om, at det kan Napoleon-spillet ikke rigtig finde ud af. Der tager det 5 minutter at fjerne flagene. Det har altid undret mig lidt, så hvilket spil er det bedste? Ja, det må man jo selv bestemme. Jeg synes jo, det er Empire, der er det bedre spil end Napoleon 12 år, desværre. Kan du løbe lidt stærkere? Og ud af square, ud af den der Diamond Formation der. Der kommer lige nogle footguards her. Vi er klar. Sådan, det fortrød de meget hurtigt. Hvad har vi tilbage der? Der kommer nogle line infanterister. Jamen, de skal bare have lidt kanonild. Det vil de gerne.
Der flygter de. De kunne ikke lige tåle at se vores grenadere komme flyvende her. Lad os bare ende den der. De kommer, de kommer. Holy shit, der er en her derovre. En chance to intercept. Lad os prøve at sige ja. Ja, her kommer inderne langsomt, marcherende op ad bakken, og det er meget godt, vi har stillet os op på højderyggen. Vi skal selvfølgelig nu sørge for, at de her kanoner, det der er det gode her, er, at hans kanoner står hernede. De kan ikke ramme os overhovedet, så de skyder ind i bakken. Jeg har selvfølgelig prøvet at placere mig lidt anderledes. Og det er, at jeg prøver at bruge højderyggen så meget som muligt til vores fordel. Lad os se, om det kommer til at fungere. Vores haubits, de står her og skyder ned over hans general, og han skynder sig væk, sådan så han selvfølgelig ikke bliver skudt i stykker. Det er lidt ærgerligt, at han går ud på rækkevidde, men så fokuserer vi selvfølgelig bare hans tropper her med det her fantastiske carcass shot her, som snart bliver lavet om til lime shot. Det bliver rigtig godt. De kan line op. Og vi har lidt samme problem. Vi kan selvfølgelig ikke selv svare tilbage med ild, men vi kan skyde på dem der står inde i skoven der. Dem burde vi sådan set faktisk godt kunne ramme. Den kanon er næsten i stilling. Lad os bare få linet den op. Og ellers så har vi en grenaderlinje herover. De der står ikke helt som de skal, hva'? Lad os lige få linet dem op. De her må godt rykke lidt tilbage. Vi har en lille højderyg foran os, der ikke er helt fantastisk. Så det bliver ikke det bedste, vi har her. Jeg kan se, at hans general kommer højst sandsynligt tilbage. Men ellers så er vi klar, stort set, til at modtage de her indre, vi har interceptet. Er de inden for rækkevidde? Ja, okay. Så er det dem, vi fokuserer med vores store kanoner. Se om vi rammer nogen. Ja, ja. Der døde der lige et par stykker der. Han skal altså væk fra slagmarken der. Hvad har vi herinde? Kameler i midten. Lad os bare begynde at skyde på dem. Lad os skifte hen til kanister der. Kanister der. Kanister der. Det kan godt være, at han laver det, han plejer, hvor han bare stormer lige i hovedet på os. Vi vil gerne skyde på ham der, de der Bagheer-infanterister der. Vi er lidt ligeglade med de der Gardia-musketeers. De skal nok blive skudt i stykker. Det kunne godt se ud som, at vi lige skal lave sådan en lille god pinserbørge der, så vi lige kan få linet lidt op her. Vores Vavarte militsfolk, som de jo egentlig er. Så er vi klar herover både med Østerbotten og Helsingeregimentet. Vi står også klar med Østerbotten-regimentet der. Hvad har vi her? Endnu et Østerbotten-regiment. Så har vi Skaraborgs-regiment. En af de første, vi lavede. Karlskrona-grenadererne. De gør sig klar her. Bare fokusere det der. Og kanister på det der. Han kommer derover med sine elefanter. Det skal vores general, eller vores grenaderer lige tage sig af. De vender sig lige. Karlskrona-grenadererne. Giv dem nogle salver, boys. Skyd de der elefanter i stykker. Sådan der. Super godt. Væk med ham. Fokuser det der. Åh, nej. Kanister der. Sådan. Generalen er nede. I fokuserer det der. Vi er blevet angrebet i midten. Af nogle Bagheer-lancers. De flygter. Østerbot-regimentet fik dem. Kan vi lige hoppe tilbage på kanonerne? Det ser godt ud. De jagter hans heste. Sådan der. De fik tæv her for en gangs skyld. Han skyder på vores general, kan I se. Nu har han skudt. Så kan vi storme ham. Han burde ikke kunne nå at lade. Det sidste kanonskud, de kommer afsted der. Det burde være nok det her. Han burde ikke kunne nå at skyde på os. Så lad os håbe på, at generalen han er nok til at tæve dem. Det ser sådan ud i hvert fald. Det var det. De var shattered. Fabulous. Quick battle. I like it. Lækkert. Væk med jer. Så håber jeg på, at de der ikke kommer. Uff. Vi har en chance for at intercepte dem der. Jeg tænker, vi siger nej. Og så får han lov at blive stående. Okay. Han vælger simpelthen ikke at tage. Går han efter vores trading hub eller sådan et eller andet? Jeg ved ikke lige, hvad han laver.
Vi skal i hvert fald stoppe ham. Men Papal Statesen har valgt ikke at gøre det der. Det kan være, at vi kan nå at tæve dem ved at hoppe ned og tage selve... Vi får en missionary et eller andet sted. Ej, hvor dejligt lige her i Moskva. Jamen, det er fint. Du ind sammen med din anden ven og få Moskva til at være... Så fik vi en rebellion hernede i Dragistan. Vi har ikke rigtig nogen folk til at stoppe dem, men vi må håbe på, at de kommer ned til os. Vi har 10.000, vi skal fyre af. Vores fleet arrives. Det er jo fantastisk. Så kan vi sejle herned, og det lader ikke til, at der overhovedet er nogen på nogle af de her trade notes her. Der var lige Holland der. Det vi gør er, at vi sætter nogen på den der. Og hvad får vi så tilbage der? Ved vi det? Ved vi, hvad vi får tilbage? Vi får sukker. Og sukker er en kurs på 18. Det er ikke det bedste. Det bedste lige nu, det er selvfølgelig ivory. Men vi får også traded nogle furs fra Europa af. Men ellers, så kan vi sejle herover. Og jeg ved ikke, om hele Brasiliens kyst her, det er sukker. Men vi skal have 2 fifth rates på den der side der. Jeg tror bare, vi satser hele muligheden der. Satser vi det hele lige der. Ja tak. Så lad os se her. Hvor meget får vi nu af sukker der? Masser af sukker ind. Og vi får next income 9.000. Hvorfor så lidt? Hvorfor får vi kun 9.000 i indkomst næste tur? Er det fordi, at vi har en trade route, der ikke har det så godt? Hvor kommer vores handelspagt ind? Og den brasilianske kyst, 3.000 kommer der ind der, som sejler hvorhen? Op over der, eller hvad? Ja, der kommer kun 900 ind. Der kommer de 3.800 ind. De bliver ført hvorhen? 6.000 ind der. Kommer 1.100 ind der. Kommer 10.000 ind der. Okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor det ser sådan ud, som det gør. Det gør det åbenbart. Det er nok, fordi vi er i gang med alt det der rekrutteringsvis der. Nå, men lad os se her. Han løber rundt herover, og jeg ved ikke helt, hvorfor han valgte at gøre det. Det vi kan gøre nu, det er, at vi kan tage de her 4 tropper, vi er altså rekrutteret her i London. Og føre dem ombord på det skib der. Og så lige køre dem over kanalen. Tag de 4 tropper. Og ryk derind. Så er Paris en lille smule sikret, hvis han nu vælger at gøre et eller andet. Masser af construction reports. Der er masser af kirker alle mulige steder. Vi venter med at bruge penge på at opgradere vores infrastruktur. Lad os se her. Vi har en fuld hær klar til at rykke ned og tage paven. Det synes jeg bare, vi skal gøre. Han står der. Lad os infiltrere selveste paveslottet. Paven står der. Han fik vi ikke tævet sidst, så vi tager vores hær. Vi går ned, og så angriber vi paverne. Kan vi tage hele hans hær? Der, kan I finde ud af det? Det kan I godt. Så. Ej, hvor det ærgerligt. Nå, det kan vi desværre ikke. Jeg havde tænkt mig, at vi lige kunne have landet og besejret, eller besiget Rom, sådan så de ikke kan bevæge. Nej, det kan I heller ikke. Nå, så må vi jo gøre det på den gammeldags måde. Angreb der. Og det tror jeg også godt, de kan tæve. De har ikke rigtig fået replenished deres tropper. De har lige lidt kanoner hist og pist. Men må ikke godt, vi kan tæve det. Vi har så virkelig ikke så meget kavaleri. Men det skal nok gå alt sammen. Lad os hoppe ind og få paven ud af spillet her. Nå, de første schweiziske tropper, de er så småt på vej op for at angribe os. Kommer lige nogle regiment of horse her. Men vi er selvfølgelig klar med alle vores linjer. Og vi har nogle af vores heste her i reserven. Jeg har stillet mig på højderyggen på hele kortet her. I her i de italienske alber, mere eller mindre. Der er i hvert fald masser af dem. Og der er en lille landsby herinde i midten. Han er lige foran os, og vi burde gerne så småt være inden for... Han er ikke inden for rækkevidde endnu her. Han prøver at løbe lidt på langs af vores linje, som de jo altid gør AI'en her. Sådan der. Så er det første salver sendt afsted. De er væk. Hvordan ser det ud herovre? Der kommer lige lidt linjeinfanterier. Men der bliver skudt på ham. Han liner op, så han er i hvert fald klar til at fokusere rigtig godt på os. Men spørgsmålet er, om han prøver at lave en full-on charge på os. Nej. Får han skudt på os nu? Det ser sådan ud. Ja. Han svarer tilbage nu. Men de der footguards, dem skal vi altså lige have desarmeret med vores kanister. Hvad laver du lige nu egentlig? Hvem skyder du på?
Kan du ikke fokusere lidt herover og lave lidt revers i det her kaos, han løber rundt herover og laver? Han ser ud derhenne. Det er fint. Vi får lidt at lave til Værstehusregimenterne her. Det er fint, så er der masser af medaljer. Lidt svært ved at ramme den, når de står nede i den bakke der. Det kan jeg godt se. Men prøv alligevel. Det bryder de sig ikke om, det der. Og der kommer der lidt ild nedover. Det burde også hjælpe lidt på det. Men så længe de bare løber rundt og tosser rundt der i den formation der, så burde vi have lidt nemmere ved at skyde dem i stykker. Det ser fint ud. Hvad med herovre? Valdes Livgarde, en af de første regimenter, vi lavede, er her stadigvæk og er også gået i gang med at skyde. Og I kan jo se forskellen på, da vi startede kampagnen, og da vi så fik de lidt nyere, moderne regimenter, jamen så skiftede de uniformerne ud. Det er egentlig ret cool, at det er tilfældet. Lad os se, har han snart forladt sit artilleri, sådan så vi kan løbe op og angribe det? Vi er i hvert fald i gang med at skyde på det med vores kanoner. Det kunne godt være, at vi skulle stoppe med det, og så få de her gutter til at fokusere lidt canisterfire der. De her gutter til at fokusere lidt. Det lader til, at vi lige er blevet angrebet en lille smule på de kanoner her. Lad os lige få dem tilbage ind på kanonerne, fordi der står altså lige en infanteriguard der. Kom, ind på kanonerne. Canister på dem der. Ja, han kom alligevel lidt for tæt på med hans dragoner. Hvordan ser de egentlig ud? Dine af vores, de er bare blå ja, modsat farver. Canister lige ind i hovedet på ham. Hvordan ser det ud herover? Den flanke der. De står ikke så godt på os der. Lad os trække os lidt. Han har en fordel på os der. Paper Switch Guards'ne, de skal fokuseres ned. De er væk. Hvordan ser det ud herover? Maltes Livgard fik skubbet de der gutter tilbage. Og vores kavalerister kan mere eller mindre rykke fremad her. Og så prøve at tage hans kanoner ud. Han kommer med de der korsikønne infanterister. De hvide. De fik tæv der. Lad os skifte til normal kanonskud og skyde på dem der. Hvor sigter vores tunge artilleri lige nu? De sigter ikke det rigtige sted. Skyd på de der Papal Swiss Guards. Så løb lige i stilling, så du lige kan få skudt ordentligt på dem her. Så de der Tactical Retreats, de kan så godt betale sig for at sætte tropperne i den rigtige formation. Ja, de er lige akkurat uden for rækkevidde her, så lad os rykke lidt frem, så de lige kan blive supporteret lidt. Maltes Livgarde der. Sådan der. Godt. Ja, jamen, over hele linjen, så begynder der altså at dukke tropper op her, så vi må hellere lige fokusere de der Swiss Guards med noget canister. Og herover på højre flanke, der er vi så småt ved at have ryddet op. Det lader til, det gik måske meget godt. De er broken og shattered. Super. Jamen, så er der kun en vej, og det er ned til kanonerne. Og den sætter ud i midten. Der skal fyres canister den vej. Og de er shattered, så lad os få noget canister derover af. Og de er også shattered. Fantastisk. Tavastahusregimenterne på højre flanke, de er holdt. Og der ligger også masser af døde italienere lige der. Og den sætter ud med den venstre flanke, der altså er en lille smule presset herover med Maltes soldater. Det ser ud til, de holder. Der står også nogle Swiss Guards der, men de har ikke sat sig op på den bedste linje at skyde på os her. Men vi er inde og røre ved hans artilleri, på det til at falde lidt. Han har dog et regiment her. Kan vi lige fokusere det med en kanon her, der han måske... Lige fokusere et andet sted. Hvordan ser det ud efter dem her? Tag hans general ud. Og flanken herover er reddet. Der er ikke så meget at gøre. Vi har stort set faktisk rigtig meget ryddet op på den schweiziske linje. Hvis de har selvfølgelig ikke så lang rækkevidde. De er shattered. De er wavering. Og der stak de af. Så er det kun det der, vi skal rydde op. Kan I ikke slå paven ihjel? Han er der. Kill the Pope. Kill the Pope. Sådan. The Pope is dead. Hurra. Og så er de broken.
Sådan der. Vi mistede altså kun 412 mand i den battle her, og vi fik altså virkelig skubbet til Paper Stage. Jeg tror ikke, de har ret meget tilbage. Så lad os se her. De løber i hvert fald ud af byen, og det vil altså sige, at de stort set decimerede. Alle de folk, der selvfølgelig reinforced fra byen af, de dør instantly. Så vi tager ind og angriber, og så bliver det en auto-resolve her mod Rom. Central Italy, selveste Rom, folkens, den tager vi altså nu. 106 mand mister vi. Bum, og så er Papal States ude af spillet. Fantastisk. Nation destroyed. The Papal States is out of the game. Så må I fandme lade være med at erklære krig på svenskerne. Og der kommer selvfølgelig en rebellion, uden vi rigtig kan gøre noget. Replenish. Så er spørgsmålet jo, om Spanien bliver sure over det. Lad os lige prøve at se, om vi faktisk lige kan sørge for at holde fred med Spanien. Fordi de har været ret passive det meste af spillet. Jeg kunne godt tænke mig, at vi blev ved med at være venner. Vi har ikke mulighed for at lave det, fordi at vi kan ikke alliere med en enemy of our allies. Og hvorfor er det det? Det er fordi, at vi stadigvæk er i krig med Venice. Nej, vent lidt. Vi er i krig med... det er fordi, at han er i krig med han er i krig med USA. Hvordan går det egentlig med USA? Lad os lige se. Vi har jo sat USA i verden, fordi det skulle gå godt. Og det ser altså ikke ud til, at det går så godt for dem. For at vinde den her kampagne, folkens, der skal vi jo ligesom... Objectives her. Vi skal ligesom have taget Berlin, Brandenburg, og vi skal have taget den her region her. Det er det eneste, vi mangler. Udover det, så holder vi faktisk alt det, vi skal. Så listed victory regions, ja. Så vi har altså 30 regions, og vi skal kun holde 15. Og vi skal skynde os lidt, fordi vi er ved at være 5 år før, så vi taber den her kampagne her. Så jeg tænker, vi gør det. Ja, vi tager alle vores mennesker, der nu er herinde. Og så replenisher vi det, vi kan. Trækker vi os ud her. Og de er stadig glade og content og alt muligt, så det er fint. Og så bevæger vi os altså mod Warsaw, Polen. Og jeg går ud fra, at det er det vi skal. Fordi at, og så kommer vi til at falde tyskerne i ryggen. Selvom de nu har været meget søde ved os. Så vi marcherer altså ind igennem på Tyskland. Og laver et surprise attack. A lot of boring math later. Nå, det er tid til, at vi rykker ind i Berlin. Så ser vi, hvad der sker. Hvem joiner hvad? Trade Agreement Cancel, Ottoman Empire, Spain, Alliance Broken. Og de joinede alle sammen, undtagen USA. De joinede så Prussia. Det er bare ærgerligt, for mig i hvert fald. Vi rykker herind. Og så gør vi klar til at tage den by. Vi vil også gerne lige hurtigt lave et blitz attack herovre. Og det kan vi så ikke helt komme til. Men vi rykker ind. Og så rykker vi så meget vi nu kan heroppe af. Så det bliver spændende nu. Nu er vi i krig med Tyskland, og vi er nødt til at tage Berlin med det samme. Så lad os gøre det. Vi kan selvfølgelig bede dem om, og de vil ikke overgive byen. Det er så fint. Han har ikke rigtig noget herinde, der sådan er virkelig farligt. Jeg prøver lige at se, hvad der sker her, hvis jeg gør sådan her. Victory, okay. Den tager jeg altså. Jeg ved godt, det er lidt ærgerligt, at vi ikke ser den battle, men nu er jeg begyndt at være en lille smule... irriteret på, at inderne, de altså fuldstændig overløber mig lige nu, og jeg ikke kan stoppe dem. Det er helt vildt sindssygt. Så jeg kan godt forstå, hvad Ravnen han altså sagde. Lad os lige se, om det har hjulpet på vores objectives, at vi nu har taget den provins. Ja, Brandenburg er nu vores, og så skal vi have taget selveste Warsaw. Så det er det, der er det næste mål. Og når vi har taget det, så har vi altså vundet kampagnen, folkens. Som sagt havde vi en heroic death hernede, og det var fordi, at lige pludselig kom der altså ud af ingenting, kom der en hel hær flyvende, og det kunne han altså ikke defende hernede i Armenien. Så jeg er i gang med at reinforce vores lille provins her i Georgien, i håb om, at vi måske kan besejre dem, men jeg regner altså med, at der kommer en kæmpe hær flyvende, og vi kan måske også bare tænke, at det her det er tactical retreat. Jeg tror ikke, vi kan besejre det, der kommer der. Så jeg tror, det bliver et tactical retreat for vores vedkommende. Det er nok det klogere move, at vi altså flygter fra provinsen her og op igennem det her. Det er helt vildt sindssygt, det der bare bliver spyttet ud hernede fra. Jeg kan slet ikke forstå det. Men de har en kæmpe økonomi, og så må det være sådan. Det er fuldstændig andet. Jeg er ret sikker på, at de er de rigeste i hele spillet. Lad os lige prøve at gå ind i diplomatien en gang, og så lad os lige kigge på dem. Der står ikke, hvad de er. Lad os se her. De er så i krig med en del, men ikke alle dem, jeg godt kunne tænke mig, de var. Problemet med os, det er, at nu er vi i krig med resten af verden. Alle er sure på os lige nu. Og vi kan selvfølgelig lige prøve at se, om vi kan slutte fred med nogle af dem. Vi vil gerne have fred. Det er rejected.
Hvis jeg nu siger til dig, at du vil gerne have fred, du får de der to og de der to, så har du sådan set research i resten. Vil du så gerne have fred? Det vil du gerne. Godt. Vi har ikke lyst til at slås med Spanien lige nu. Vi har sådan set heller ikke lyst til at slås med vores gode venner her. Den er rejected, så vi requester peace, og så giver vi dem nogle teknologier, og så sagde de ja til at holde fred med os. Hvem joinede ellers krigen? Det gjorde Ottoman Empire, og det er jo ikke så godt. Request peace. We are not simple desert fools, and we were not agreeing to so ski, so fetched, so far-fetched and mad. Det er så fint. Request peace og technology. Du vil gerne have lidt forskellige ting her. Værsgo. Sådan, så signede de også peace, fordi vi gav dem lidt af det. Så kan man sige, at vi har slået halv skade. Vi har slået krig på tyskerne, og det gør selvfølgelig, at vi nu har sluttet fred med de her gutter. Og så lad os lige se, om vi så kan være lidt flabet og lave fred med dem igen. Very friendly. Vi vil gerne handle med dig. Quest trade, og vil du det? Det vil de gerne. De vil gerne handle med os. Vi kan så ikke lave alliance, fordi de er allieret en anden. Spanien, du er venlig. Vi vil selvfølgelig gerne handle med dig igen. Er du interesseret? Det vil du gerne. Det er jo så, fordi jeg har alle de rigtig gode goods. Og vi vil også gerne handle igen med Ottoman Empire. Sådan der. Så har vi stort set skaffet os af med det problem, vi havde. Og det var altså, vi var i krig med Venice. Prøv at høre. Kan du ikke godt forstå, det er fuldstændig åndssvagt, at du kæmper med os. We have rejected your offer without hesitation. Prøv at høre her. Du har ikke en chance. Nu får du nogle af de her ting her, og så vil du gerne slutte fred med os. Tak skal du have. Og med det sagt, jamen, så vil du også godt handle med os. Det vil du nemlig gerne. Sådan der. Så har vi lige vendt op og ned på verden med hensyn til det. Og vi kan selvfølgelig også lige sige til Polen, vi er ikke interesseret i den der region dernede. Og jeg er sikker på, at de gerne vil slutte fred med os. Det vil de gerne. Super fantastisk. Og så kan vi jo sige, jamen så er vi nede på at kun være i krig med Martha Empire og piraterne og tyskerne. Og sådan kan man altså lige vende hele kampagnen til min fordel. Så lige nu, der skal vi ikke koncentrere os om at være i krig med alle dem. Det kan jo selvfølgelig være, at de klarer krig på os alligevel her, når jeg nu giver turen videre. Men det må vi jo se på. Brandenburg er i hvert fald vores, og kampen vi så skal kæmpe, jamen det bliver om Polen her med Daniels hær, som jeg plejede at kalde den, men nu er den altså ledet af Håkon Jægerhorn. Så lad os se, om han når frem til målet, og vi vinder den her kampagne i næste tur. Tyskerne er på krigsstien, og de sejler nok op og blokerer vores port og alt muligt, og raider vores ting, og det er sådan noget. Det er så fint, de har lige taget en polsk region over i højre side, og lad os se her. Nu begynder de så gerne behalve vores teknologier, fordi vi ikke er allieret med dem mere. Det er så fint, de må godt få nogle af dem lige nu, fordi alligevel så har vi, håber jeg, vundet den her kampagne her. Det ser ud til, at automaterne får tæsk lige nu, fordi at Martha Empire ligger her med en kæmpe flåde, og måske de har ikke fået taget sig. Åh, så kommer de der. Det var en god ting, at vi trak os, så de får lov til at tage Georgien tilbage. Så flygter de og sejler nok et eller andet sted hen og prøver at det er meget frist, når vi lige sejler ned og tæver dem der. Ja, vi har en spion inde i, inde i Kroatien for at lige holde øje med dem. Og så passer det jo lige med, lige før vi skal til at vinde, jamen så dør vores konge, selveste Carolus Rex. Han når altså ikke at se victoryet her. Det er lidt ærgerligt. Han ender med altså desværre at dø, og så har vi fået vores dronning. Det er altså Hedvig Eleonora, der altså har overtaget. Det er lidt, ja, det er lidt ærgerligt. Det ender sådan, at han altså ikke når at se sit imperie vinde i den her konflikt, han har haft med resten af verden. Workers on strike i rigtig mange steder, og det gør selvfølgelig også nu, at de er lidt sure rundt omkring. I alle vores byer går jeg ud fra næsten, fordi at kongen er død, og det gør jo selvfølgelig befolkningen kede af det. Vi tager den her, som er den vigtigste lige nu. Det er den her, og så rykker vi altså ind og tager Polen. Der er ikke rigtig noget modstand herinde, men jeg har lovet jer en battle her i slutningen af spillet, så lad os få gjort det. Og så lad os håbe på, at det er den her battle her, der så gør, at vi har campaign victory. Let's go. Godt, lad os bare komme i gang med at kæmpe mod tyskerne. Og de er altså her. For første gang kan vi rigtig se på de tyske linjer. Grenadier regimentet. Og hans line infanterister. Ikke nogen specielle regimenter lader det til her i den provins her. Han kommer altså herover med nogle husars. Med hvide frakker. Sådan. Så er de inden for rækkevidde, grenadierne. Lad os få skudt på dem. Med nogle af de første regimenter, vi har her. Det er altså Nylands infanteristerne. Vinds første regiment. Er han tilbage på slagmarken? Sammen med Steenbock Dalarna-regimentet, som altså var det regiment, der for alvor gjorde skade på os i Skåne, krigene. Og så har vi altså Buchwalds Jürgen-regiment, som også var med i de Skåne-krige der. Og så er der ellers bare nogle stille og rolige regimenter rundt omkring, jeg har navngivet, og så er der nogle, selvfølgelig, jeg ikke har givet navn på.
Først og fremmest så har vi allerede nakket hans arm citizenry. Det går jo ret stærkt, så vi rykker bare videre fremad her. We do not fear the German line. Så kan vi jo for sjov sende de finske pikanere og armfældsvagten i ære for armfæld, at han jo desværre ikke er blandt os mere. Det er meget, meget berømte svenske general, der altså også var med i Skånekrigen. Grenadererne der bliver totalt decimeret. Det er jo fordi, at tyskerne ikke har rank by fire. Det lagde jeg jo mærke til, da jeg prøvede at trade med dem her, lige før vi erklærede krig på dem, for at se, hvilke teknologier de egentlig havde. Det kan man jo gøre her i Empire, ved at se, hvad man kan trade med teknologier til dem, sådan så man kan holde øje med, om de har alle mulige spændende ting, sagde jeg. Det havde de altså ikke, og han har trukket sig ned bag sine kanoner. Det er jo heller ikke det dummeste at gøre. Lad os bare på vores kanoner op, og vi rykker bare langsomt fremad her. Og så lad os bare vise den svenske, den tyske overmagt her, hvad det betyder at være svensk og få stålet lige i hovedet her. Storm them, boys. Ja, de har fået bajonetter. Det er nok fordi, jeg har givet dem til dem. Det er så fint. Let's go into the fray. Storm them. Let's go. Så flygtede de, og så har vi altså vundet over tyskerne. Upti. Nu må vi se nu, om det altså så betyder, at vi også har vundet herude på kampagnemappet. Campaign 1, Sweden! You have successfully completed your campaign goals. Maintain these conquests until the allotted time, and victory will be yours. Så hvad siger den nu? Nu er vi så minus 2.000 i øjeblikket. Jeg ved ikke lige, hvorfor vi har det nok, fordi vi har der er sket et eller andet på vores ministerfront. Eller fordi hun bare ikke er særlig god til noget som helst her. Treasury. Er du bedre til det? Det tror jeg, du er. Hop du derind i stedet for. Så er vi på 2.000 minus. Ja, det er så fint nok. Det er nok fordi, at det brænder lidt her, og vi har gang i alt muligt. Og vi har mistet nogle provinser og sådan noget. Men kampagnen er bundet. Hvad er vores objectives lige nu? Og nu skal vi bare holde den til år 59, og hvad er vi i sommer 49? Okay. Men der står ellers, at vi har vundet, så kampagnen, den er altså slut nu, folkens. Det tænker jeg måske er et fair nok sted at stoppe den. Lidt trist, at vi selvfølgelig ikke har taget Tyskland ud af ligningen, men der stod på skærmen, at vi har vundet kampagnen. Så det vil jeg tage med i det. For ellers så kan vi fortsætte til uendelighed. Det bliver næsten umuligt at bryde igennem den indiske hær hernede. Det kan vi nok godt. Men det vil tage mig rigtig lang tid. Og ellers så må vi tage den derfra. Vi ejer altså det meste af Europa, og jeg kan godt leve med det her. Så med det, folkens, så var det altså slutningen her på vores svenske imperium. Jeg håber, I har hygget jer, og jeg håber, I har synes det var en fed kampagne. Jeg synes i hvert fald, den var rigtig spændende meget af vejen. Men vi så vender til videre til, og hvad tirsdagen kommer til at være fremover, det er ikke til at vide. Jeg tror ikke, det ender med at være en Total War-serie, der kommer til at være her om tirsdagen. Jeg har lidt planer om at vende tilbage til et andet spil, som vi måske laver en lille let's play af, og så må vi se, hvor meget I måske synes, det er spændende. Folkens, med det, så er det bare at takke af herfra og sige tusind tak, fordi I fulgte med. Husk selvfølgelig at like videoen, husk at subscribe. Husk, der selvfølgelig er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Kan I have det bra? Hejsan. Hej hej. Ha ha ha.